Dolf, så er det din tur. Tak skal du have, Wulff. Mit forslag det er at lave et boligindretningsprogram, fordi det er pøblen helt vilde med. Ja, okay. Og Dolf, fortæl mig engang, hvordan adskiller dit boligprogram sig fra alle de andre, der er på markedet lige nu? Jamen, det adskiller sig på den måde, at jeg kommer hjem til en kendt person. Det kan være alle mulige. Og så laver jeg deres hjem om, sådan så kun jeg kan lide det. Har du tænkt dig at bruge sådan noget feng shui, Dolf? Feng hvad for noget? Feng shui. La. Det er det eneste, jeg kan høre, når du siger noget, Morgenthaler. Ævl og bævl og plader kommer ud af din mund. Fortsæt, Dolf. Tak skal du have. Jeg har så lavet en lille model her. Ja, og hvad er det for et slags hus? Jamen, det er et frygteligt sted. Det er et kollektiv. Og her bor Poul Krebs, sangeren. Et kvalmende individ. Og så velmenende, men blød. Og her bor han så sammen med næremusikanter, skøger, luder og mænd, der går i sandaler. Okay, godt. Og hvordan starter programmet så? Ja, det er nat, og månen står højt på himlen. Og Dolf kommer snigende som en ninja, helt stille. Der er ingen, der kan høre ham. Han bruger Tai Chi-metoden, lister sig frem, så musestille. La. Så står han inde på området, og så går Dolf i gang med hans yndlingsværktøj, når det handler om istandsættelse af kollektiver. Han går bare i gang. Sådan her. Tag den, Poul Krebs. Tag den. Poul Krebs, du fortjener pryl, afretning. Nej, se. Poul flygter. Troubadouren flygter afsted. Han er blevet så bange. Nej. Jeg vil ikke mere. Du har aldrig set smukkere ud. Skriv en sang om det her. Død ved kølle. Og lige i hovedet. Sådan der. Dolf, jeg tror, der var en af de der, du taler om mænd der. Nå ja, der løber en af de der sandalmænd. Sådan. Det er dit forslag? Ja, det er mit forslag. Det er tv. Det er boligindretning. Det er ikke helt det der feng shui, som jeg husker det. Nej, men det er sådan, det jeg husker det. Ej, men okay, hvad siger I så? Hvem er skal så overtage programmet? Det er indiskutabelt! Nej, det er ikke indiskutabelt! Indiskutabelt! Hold nu mod, der er ingen af jer, der skal overtage programmet. Jeg sagde bare, at I fik lov til at komme med 2 forslag. Det er det eneste. Altså, vi bliver der her. Og vel, røvhuller! I kan bare ringe, når I får brug for hjælp til jeres lorteprogram. Vi ses, Dolf. Det er vores program. Det er Wulff Morgenthaler.